Hej alle sammen. Her har jeg så mine små tutorials. Jeg har lavet 5 små tutorials omkring nogle julekugler. Her er så, hvordan jeg laver mine dødsstjerne julekugler, som I kan se her. Du tager din dødsstjerne, piller plastikken af. Så skal vi lige have den åbnet. Sådan her. Den her skal vi ikke bruge. Væk med den. Og så er der slikken, vi kommer til. Det smager helvede til at se ud med dem. Sådan her. Så tager vi toppen. Vi skal have fundet midten. Den er sådan rimelig nem at finde. Lige der. Så har du en søm eller en skrue. Jeg har kun en skrue, desværre. Sådan der. Den buler lidt ned. Så vender du den om. Vender skruen om. Skruehovedet ned. Så giver du lige en slag til. Sådan der. Så finder du den snor, du vil bruge. Binder en knude. Og sådan der. Så har du en hækkelnål. En fin hækkelnål. Ned igen. Fanger snoren. Sådan der. Og så har en dødstjerne julekugle.